Jeg har nogle ting på hjerte. Og jeg vil lige slå et slag for de danske musikforretninger. Du skal også gøre det. Dush! Vi skal prøve at blive bedre til ikke at købe for mange produkter på internettet. Vi skal ind i forretningerne. Vi skal ind og opleve ekspertisen, servicen. Vi skal i groove. Jeg synes, vi skal være en lille smule mere opmærksom på at lade være med at udnytte musikforretningerne på den måde, at man typisk går ind og prøver nogle produkter, og så går man hjem og shopper på nettet bagefter. Man kan ikke forvente at komme ind bagefter og få en god service eller en god snak, at man så kan alligevel, fordi folk er så overskudsagtige. Det synes jeg bare er en stor cadeau til de folk, der står i musikforretningerne. Det næste er så, at du måske havner i en situation, hvor du skal sende det her produkt tilbage til det sted, hvor du har købt den. Så det vil sige, at du står lige pludselig og skal pakke en eller anden vare ind. Det kan være meget, meget besværligt. Og så skal du sende den tilbage til et eller andet sted, og det er typisk noget, der ligger ret langt væk. Så det vil sige, at du skal betale en enorm fragt. Dush! Nu skal du så tænke på, at nu har du så købt det her produkt. Du har betalt fragt, du har oplevet måske en meget, meget stor usikkerhed omkring, hvornår får jeg den her ting tilbage. Kan jeg i hele taget komme i dialog med nogle af de her mennesker, jeg har købt det her for at fortælle om min problematik. Når du så sammenligner prisen på det her produkt sammen med prisen på produktet i en forretning herhjemme, så er prisforskellen lige pludselig ikke særlig stor. Der er måske ikke engang nogen prisforskel. Hvorimod, hvis du har købt det i forretningen, kan du pludselig gå ind og forlange ekspertise og service for det produkt, du har købt derinde, så hænger tingene lige pludselig meget, meget bedre sammen. Vi skal i groove. Nu er jeg begyndt at komme i trumforretningerne igen, og det er simpelthen fantastisk og super inspirerende. Bare duften, der er inde i sådan en trumforretning. Se 25 lille trommer stå på en hylde. Dush! Tusinder af stikker, der bare ligger. Pille ved det hele. Få en lille snak. Det er fantastisk. Så er jeg meget imponeret over at mærke den passion, der er i de her forretninger for produkterne. Og folk har utrolig meget viden om det, de står og sælger. Dush! Vi nærmer os Drummers Day søndag den 3. marts. Men det vil jeg fortælle lidt mere om i den næste video. Jeg håber, I vil se med.